Det ligner lidt i kæreste lige nu, faktisk. Jeg vil ikke mere. Jeg tør ikke. Vi skal lige nogen, der kan lide hinanden lidt. Vi hader hinanden. Hvordan vil du starte den? Bare sige hej. Jeg tror, jeg vil sige farvel. Faktisk. Farvel. Velkommen til den her video. Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video her, som er sponsoreret og optaget af Naked. I dag har jeg Willu med, som jeg muligvis nok godt kender, og Christoffer, som er min kæreste. Og vi skal i dag. Du kan få nuden. Nutten og Willum. I dag skal vi simpelthen lave en video, hvor det er, at Willum og Christoffer skal vælge mit tøj ud. Hvilket er ret interessant, fordi at, jeg tror ikke lige, vi har sådan helt fuldstændig samme stil. Så det bliver lidt sjovt. Så de skal være til at vælge tøj ud, som jeg så skal prøve på senere hen i videoen, når pakken selvfølgelig er kommet og sådan nogle ting. Jeg ved ikke, om vi bare skal tage over og vælge noget ud, og så skal jeg gå min vej. Ja, så skal vi ændre. Skrid med dig, okay. Ej. Farvel. Okay, er du klar? Ja. Ej, Willum, det bliver så svært. Jeg synes, den her er mega flot. Jeg tror, hun har noget, der ligner den der. Tror du? Men jeg tror, den her, den tror jeg godt, hun kunne. Er det godt? Jo. Så skal vi lige åbne den i fanen. Nej. Men det gik. Hun har bare sådan nogen, der altså... Ja, hun kan godt lide sådan noget. Ja. Nej, ikke. Nej, vel. Hvem sidder ja. Det er også rammer hende, ikke? Jo. Okay. Det er du ret enig om. Altså, det er jo kun sort tøj. Ja, det er perfekt. Jeg synes, det er en fed hjemmeside. Kan hun ikke godt lide sådan noget? Jo, men hun kan bare ikke lide... Hun elsker sort. Hun kommer ikke til at rode ud. Kan hun godt lide de her bukser? Det er svært, fordi bukser og mig og Anna, vi er ikke enige med bukser. Er I ikke det? Nej. Den kunne aldrig kjole her. Ja, den passer bare heller ikke helt til hendes krop. Den synes hun sikkert er mega nuttet. Ja, den tror jeg, vi skal... Den er meget sød. Ja, den er en god med. Tasker har hun nok af. Ja. Hun vil nok gerne have tasker alligevel. Ej, den skal hun have, skal hun. Jo. Jeg ved det ikke. Hun elsker hun at strikke. Jeg ved ikke, den der, den synes jeg er pæn, den der. Ja, den her. Men jeg ved ikke... Men så er det sjovt, når den ikke er nede i bukserne. Ja. Tror du, hun har tasker også? Ja. Ikke den der. Den er altså lidt pæn. Den er sort. Tag den. Den er gul. Ej, den skal hun have. Jeg tænkte den der. Den her? Ja. Ej, det kunne være sjovt at prøve. Den der. Ja, den her jo. Der. Er det bukserne? Ja. Tror du, hun vil gå med dem? Det der bukser. Jeg kan godt se hende i det. Den har jeg også sagt. Du synes bare, den er her hjemme. Ja. Den er fed der hjemme. Ja. Skal vi tage den? Ja. Ej, den der. Den er der. Ja. Det var 100% måske have den. Ej, den der. Den her? Ja. Gør du lige det? Jamen, jeg kunne bare lige forestille mig, Anna i den. Okay, vi prøver. Hvem er sådan nogen? Tror hun, vi lige det? Ja, det kan hun godt. Bukser? Hvor hun tror, hun har ikke et eneste par sorte, almindelige bukser? Jo. Nej? Jo, hun har et par, men hun bruger det ikke. Altså, den der taske, den er jo lidt sej. Ja, den er ret fed. Også meget sommeragtig, den sådan. Hun synes sikkert, at den her er mega nødt, eller den her er. Den der. Okay, den er fed. Ja, den er fed. Den er også lidt fed. Tror du ikke, hun vil lide det? De kan jo ikke lide en gætter. Jo, jeg kan godt lide den, men... Hun kan godt lide hvid. Hvad for, om den skal være sort eller hvid? Du siger sort, og jeg siger nok hvid. Var den sort her? Ja. Den skal hun have. Det var mega flot. Den var også fed. Hey, man kan få den flere forskellige farver. Hun har ikke nogen af den farve. Okay, er det det, vi gør? Ja. Ja, tak. Hej sammen, og velkommen til den her video med Alba i dag. Vi har fået trøjet på Naked. Er pakket fra Naked? Der er pakket fra Naked. Vi har fået pakket fra Naked. Og Alba har fået den. Jeg skal egentlig bare have den åbnet op nu, så jeg kan se, hvad det er, I har bestilt for mig. Det er åbnet. Nej, det er ikke. Vil du, om du kan få lov til at præsentere den første ting her? Ja! En taske. En taske? Det er simpelthen en taske til mig. Ja. Det var fordi, vi tænkte, det var så meget sommeragtigt, faktisk. Gud, det er sjovt, hva'? Ja. Alba kan også godt blive lidt lidt af det gode, hvis man lige skal have en tur på ferie eller sådan. 1-10. For 1-10 skal jeg ja. Ikke. Jeg tror nok ikke, nogen 6 af den her. Det var klart, hvor Willum. Det var Willum, der valgte den der. Så er der noget her, du overhovedet ikke kan lide farvemæssigt. Den er flot. Den kan jeg godt lide. Jeg har godt med. Ja, ikke? Skal jeg prøve den? Ja, selvfølgelig. Nej, den er okay. Er den ikke det? Den er da ret flot, føler jeg. Men den ser ud som bagpå. Også vildt pæn. Er den ikke sådan lidt åben? Jo. Hvad synes du selv? Jeg synes, den er vildt flot, faktisk. Ja, det var godt. Totalt meget min farve i hvert fald. I like it! Så skal du også lige rate den, jo. En klar 10'er, faktisk. En 10'er? Ja, jeg synes, okay. Den er flot, faktisk. Okay, det er dem, du får det næste. Ja, så tager jeg mig dig. Så skal jeg da også klappe. Ja, jeg er faktisk virkelig spændt på den der. Jo. Jo, det er flot. Den er faktisk ret pæn. Den er faktisk virkelig flot. Ej, men wow, den her, den kan jeg virkelig godt lide, faktisk. Jeg synes lige, du skal vise folk skoene. Jeg har min gode Drew House slippers. Det her, det er sådan en god lille beach bag. Den er ret god til den her også. Ja, du skal rate den også. Den her, den får altså en stabil. Ej, jeg lige før ved også give den her en 10, faktisk. Det synes jeg, du skal. Det gør jeg, det synes jeg også. Jeg synes, det er virkelig, er virkelig gode. Er du klar til en god farve? Ja. Er det sort? Det er en fin og lys farve. Det er det i hvert fald. Det var sådan lidt specielt. Ja. Men jeg tror, man skal virkelig se den på, før man sådan, ja. Okay. Den ser fed ud af den. Hvad synes I selv? Jeg kan godt lide den, men altså... Jo, den er meget pæn. Jeg synes faktisk også, den er pæn, men jeg ved ikke lige, hvad du skulle bruge den til. Ej, jeg kan ikke tænke på noget. Jeg kan ikke tænke på noget. Det er lidt sådan en sort sæk, hun har trukket ned over.
Nu skal vi jo ikke sige, hvad vi synes. Du skal sige, hvad du synes. Altså, jeg synes, den er meget sådan læderagtig. Hvad synes du så om den? Femmer. En femmer? Næste ting. Ja. Hvad er det? Er det en kjole også? Ja, så er det. Okay. Den er lidt spændt på, den er. Hvad synes du så? Hvad synes I så? Nej. Hvorfor har I valgt den? Jeg synes, den er græs. Fordi det var pænt på hende. Ja. Jeg synes, at farven er vildt flot, men jeg synes, de her puffærmer, de er måske lidt sådan for voldsomme. Men sådan kjolen og formen på den er jo pæn. Hvad synes du så? Den er en 3-9'er. En stabil 3'er. Okay, så prøver vi noget nyt her. Se, den her. Den er flot. Den er flot. Wow. Ja, den er jo pæn. Den ser pæn ud. Den prøver vi. Altså, jeg synes, det er en ret pæn farve, ikke? Og lige sådan formen på kjolen. Jeg vil godt lige sådan top med den. Jeg kan mega godt lide. Jeg synes, den er pæn til dig. Jeg er måske ikke så stor fan. Jeg tror måske også bare lige, at jeg skal have det rette sådan på til og sådan noget. Så tror jeg måske, den er meget flot. Den får en 6'er. Gør den det alligevel? Ja, jeg synes faktisk, den er okay. Jeg tror bare lige, at jeg skal sådan style den ordentligt. Jo. Men den her, nu bliver det meget smukt. Ej, den kan jeg godt lide, eller hvad? Den er vildt fed. Ej, den er flot. Jeg synes faktisk også, den er ret flot. Den er virkelig pæn i farven og sådan modellen og sådan det hele i sig selv. Hvad vil du give den? Jeg synes, den får en 8. En 8'er? Ja. Og det skal være meget godt. Den her var ret flot. Ja. Er ud. Vildt pæn. Den er, den er meget længere, end jeg husker. Jumpsuit. Vi vidste godt, det der, det var dejligt. Nu prøver vi. Den er lidt sådan lang her, men det kan man jo bare lige smøre. Jeg synes selve alt det her up front her ser mega nice ud. Det er da fedt. Det er totalt ikke min stil, det her føler jeg. Det var det, vi gik efter, ikke? Jo. Ja. Lige med den der, der var det. Jamen, den får jo nok en 5'er. En 5'er? Jeg synes, det ser meget fedt. Okay. Jeg tror, det har du ikke ret mange gange. Det sad bare kæmpe på nærmest. Og mega flot. Okay, den er ret pæn, ret basic. Jeg skal lige have nogle tomater. Tomatpause. Ja, det er en sort og hvidstribet striktrøje. Jeg tror, den er vildt flot. Den store handskede. Ja, det tror jeg måske også. Men det, jeg synes, der er fedt, det er, at striben er så brede. Jeg kan også godt lide, at striben er brede. Jeg synes, den er flot sådan i sig selv, og den er virkelig blød. Den her, den får altså 7. Den her, vi lover, er klar på den her. Ja. Okay, det er sådan en denim-jakke-agtig. Det er måske ikke den her trøje, man skal have på indenunder vel, men... Den ligner lidt sådan blazer-lidt-agtig. Ja. Altså, jeg synes, den er ret fed. Det var godt, at du lige vidste, hvad skal den til her? Den kan være for 9'er. Er du klar til en stabil 10'er her? Okay. Det er gul, jo. Jeg bliver lavet en 12 ud af 10'er. En gul bodyshock. Den er vildt pæn. Jeg kan virkelig godt lide farven på den i hvert fald, og jeg kan også godt lide, at den går sådan ned i sådan en V-hals. Du kan lide farven? Ja, jeg undrer det godt. Det er sådan en trøje, der kan passe til alt, og det er jo mit liv i en trøje. Jamen perfekt. Hvad skal den så have? Jeg synes faktisk, den er vildt, men den skal den have 10'er. Ja, jeg vidste det. Prøv at gave den. Det er flot farve. Hvad fanden er det? Ja, jeg skulle også lige sige. Altså i forhold til din sort lak, den læder en pæn lak, det synes jeg, den er ret god. Jeg kan godt lide, den ikke sidder alt for tæt. Den lukker også på sådan en pæn måde, altså sådan... Det er også rigtig flot, det er nummer 1. Er det? Ja. Ej, den er faktisk ret vildt med. Den er rigtig pæn, den får være klar med bruger. Jeg vil gerne høre historien her om de brune læderbukser. Ja, vi fandt den faktisk først i grønnen, men de var der ikke i størrelsen, og den tror jeg bare passe mega godt til det. Og så fandt vi, det var ikke samme model, vel? Jo, det tror jeg. Nej, det var ikke samme model. Du kunne godt få det. Det var ikke samme model, nej. Det er de passer perfekt. De er pæne. Ja. Og sådan den her trøje til os, når de skiftede trøje. Det er jo så flot, det her sæt. Jeg er virkelig glad for, at jeg har taget dem i brun og ikke i grøn da. Hvad kunne du så give den? I får en fin 10 også. Ja! Hvad er det her? Det får du da. Er det en kjole? Okay, den er faktisk okay cool. Jeg føler, at det her det er, hvad Willum har taget. Fordi sådan noget her, du kunne aldrig vælge en uden. Nej. Fordi du tænkte, at jeg skulle være sådan lidt Hannah Montana-agtig. Nej, jeg tænkte egentlig på, at det var noget, du aldrig selv ville vælge, men kunne være pænt til dig. Okay. Ærmerne er meget puffy. Det er det nye, det her kan jeg godt mærke. Jeg synes også, den er fed. Dog, jeg tror bare, hvis ærmerne ikke var puff, så tror jeg bare, den ville blive for kedelig. Så tror jeg også, at det gør det lidt ekstra sådan flot. Jeg synes faktisk, den er ret flot. Nej. Nu kan jeg overhovedet ikke lide den. Den får en 7'er, synes jeg. En 7'er? Du har givet den 1'er. Ja, det havde jeg nok. Det er altså ret vildt, hvor forskelligt man kan være. Det er, hvad er det nu? Det er sådan en hvid en her. En hvid skjorte. Det var faktisk fordi, vi tænkte, at du virkelig godt lige nu kan lide det der veste der. Ja, så kan vi bare have en anden trøje indenunder. En striktrøje for eksempel indenunder. Det kan jeg godt mene. Yes, så kører vi hvid vest skjorte her. Den har været sådan en sygt flot business-agtig med de der brune bukser. Den er ret flot faktisk. Ja, den var sygt flot sammen med de brune bukser, føler jeg. Hvad er det nice? Hvad får den så? Den får nok 7. 7? Ja. Wow! Se, det er jo en strik, der siger bare 2. Det er jo en strik, der siger bare 40, den her. Ja! Jeg elsker den her. Altså, den går bedre op i halsen, hvilket er lækkert. Den har ikke sådan helt stramme ærmer. Det er en mega flot farve. Der er ikke noget af den her trøje, der den fejler absolut ingenting. Ej, det var god. Den skal jeg have en 10'er. Jeg skal have en 12'er. En 12'er? Ej, det var en 10'er. Jeg tror, der kommer en flot farve igen nu. Er det noget af det? Ja. Det er slet ikke mig. Altså, det... Altså, jeg håber ikke, det er mig, der har været med til at sige ja til den der, men den er ikke sat. Det er ikke dig, der har med for at gå nok ind i. Åh, den her har jeg gjort. Øj, den ser kompliceret ud, mand. Ja, den skal være.
Altså måske ikke lige have behov på noget, kan jeg da godt lige se her, men det er meget sødt. Jeg vil nok aldrig nogensinde have den på at sætte nederdel, der ikke var sådan her. Nej. Jeg synes faktisk, den er meget fin. Ja, den er måske meget fin. Men jeg kan godt få den her. Den var til mig jo. Hvad synes du dig? Ja, fordi jeg tænkte, at det var min størrelse. Den er faktisk virkelig flot, den her. Den er faktisk virkelig sød, den her. Han vil gerne have haft den i sort, og det insisterer på, at du ikke skulle. Ja, jeg skal aldrig have sådan noget her i sort. Den er super flot, den her farve her, der er hvid, og så bare sådan lidt off-shoulder. Det kan jeg virkelig godt lide. Ja, den er cute. Også fordi den her kan jeg bruge til alting, og så ser det bare pænt ud. Den her får nok en 9'er. En 9'er? Ja. Næste år halvdelen af tingene, der er fået sådan overhovedet. Er det squashies? Ej, sådan elsker jeg jo. Nå, det er sådan tre forskellige slags squashies. De er jo vildt nusserøve, dem her. Ej, det er vildt sødt, hva'? Nåååå. Jeg har faktisk ret mød. Vi har faktisk fået nogle ting, du til ikke selv vil. Som jeg ikke selv vil vælge, men som jeg faktisk godt kan lide. Så måske skal jeg prøve at ændre min stil på en eller anden måde. Tak fordi du var med. Jamen, tak. Fordi du ville hjælpe. Og tusind tak til alle jer, som har set med. Okay, vi rammer 5.000 likes i den video. Vi rammer 5.000 likes. Husk at like, subscribe og se mig igen i min næste video. Hej hej!